gengæld et forfærdeligt bytte. Men jeg mærker, at nogen forlanger endnu mere af mig, hvis der skal være fred til det. Vi fremmarscherer, X. Bjarne i korset, og så er der alle to på band. Hey. Hør så efter, gamle tosse. Der skal ikke offres nogen her. Slip hende. Mens du var på Sjælland i går. Har jeg stået på sikringen af vort land. Jeg har ladet et kæmpe forsvarsværk bygge, og jeg kalder det Dannevirke. Vi har netop fundet sejr over Knudpasser Henriks Horder, som angreb os. De blev hjælp. Takket være. Hvor god mand, baber. Har du stået i Knudpas, og en kuglefænger på blok, jamen, så har du jo holdt dig en gang lovet. Du vil beskytte landet, for jeg samlet dig. Ja, og det er ikke guderne, der skal have gaver. Det er mig. Og den ene er, at du genfinder din fornuft, og den anden er, at du giver mig Solvej nu. Ja, jo vist, hende skal du få. Og så havde jeg tænkt mig, at hun skulle blive min guddatter. Og så vil jeg efter den blodige storm kunne sige til mit hårdt prøvede folk: Gud bevarer Danmark.